Christoffer griner. Tusind gange tillykke med finalepladsen. Hvordan har I det? Helt vildt godt. Altså vanvittigt ind i maven, synes jeg. Ja, og det er, jeg er virkelig lettet. Virkelig lettet. Ja. Jeg har gået rundt med angstens sved på panden hele dagen, ikke? Og, og virkelig sådan fysisk kan jeg ikke styre det. Altså sådan, så mine knæ er rystet. Og rystet også mens vi... Nej, ikke lige... Lige starten rystede min knæ også. Ja, ja, her nu. Men de rystede også på vores prøver. Ja, ja. Altså jamen, for flere timer siden, der rystede jeg de. Jeg har været langt ud af skide hele dagen. Ingen tvivl om det. Men er det noget, du generelt har, også når du er på arbejde som tv-vært og sådan noget, eller hvordan? Nej, nej. Altså, det, jo, der er spænding. Altså, der er nerve på, men det er ikke det, er ikke det samme. Men det er fordi det her, det er, man er en fisk ud af bowlen, ikke? Altså, jeg er jo ikke... Jeg er sgu ikke danser. Jeg kommer lige fra bassarmen, ikke, til at skulle danse en argentinsk tango. Jo. Jeg fatter ikke noget. Så man må prøve at gøre det så godt, som man kan, og så prøve at kigge lidt på, hvad professionelt gør, så man kan få noget af det ind under huden. Og du gør det godt. Tak. Ja. Da I startede den her rejse for 3 måneder siden, hvor lang tid det nu er, havde du så regnet med, at du skulle stå her i stram suit og danse en argentinsk tango? Nej, nej, er du sindssyg, mand. Nej. Altså, jeg troede ærligt talt, at jeg ville blive den sorte Allan Simonsen. Nej, det må man sige, men... Men forstå mig ret. Jeg troede, jeg ville ryge ud forholdsvis hurtigt, faktisk. Yeah. Også fordi, jo, men man kan jo godt have rytme i kroppen, men det er jo bare ikke rigtigt det, vi laver. Altså, det er jo ikke det, som der er standarddans eller en af de 10. Altså, det er jo... Nej, det er noget helt andet. Så du har... Man har først set, ikke kun tv-værter, men generelt igennem programhistorie, synes man har set mænd, som har taget lidt let på det, taget lidt pis på det, og så råd ud efter 2-3 gange og sagt, så, nå, det var det, og ikke gået op i det med liv og sjæl. Var det vigtigt for dig ikke at være sådan en? Ja, det synes jeg. Jeg synes også, hvis man siger ja til ting, så skal man også... Eller, ja, ikke mand, når jeg gør, fordi jeg kan jo ikke stå på mål for, hvad andre gør. Men hvis jeg siger ja til noget, så går jeg fandme all in. Og gør det ordentligt, det synes jeg... man skal ikke komme ind og lave pis på andre folks kontor på den måde, synes jeg. Så jeg skylder dig en hel masse, men... Det synes jeg ikke. Men altså, kommer med åben pande, altså, ja. og knokler for det. Og jeg vil gerne lære at danse. Ja. Altså, jeg synes sgu, det er sjovt. Udover et par laber hofter og nogle flotte holdninger, hvad har du så fået ud af at være med i den dans? Jeg har fået det ud af det, at jeg er faktisk ekstremt perfektionistisk omkring mange ting. Og jeg har lært at stå med noget, som faktisk ikke er færdigt, og stadig være glad for det, og stadig kunne gøre det. Så er der også en masse private ting omkring... hvad min baggrund er, og ture åbne op, og ikke være bange for at blive slagtet for sådan nogen som jer. Jeg håber ikke, vi har skræmt dig. Nej, overhovedet ikke. I er faktisk skide søde. Karina, det er jo noget tid, siden du har stået i en finale. Det er jo det. 2013. Ikke i Horsens, jo. Hvordan bliver det at skulle stå der? Altså, jeg må sige det. Jeg har været tæt på 2 gange, ikke? Råd ud i en semifinale, så jeg glæder mig helt ubeskriveligt meget til at få lov til at stå inde på det gulv og lave en freestyle sammen med dig. Ja. Altså, var det så ekstra angstprovokerende for ikke at ryge ud af i semifinalen? Hvor meget skal vi danse der? Ja. Kun 2 danse. 2 danse? Ja. Okay. Op. Ja. Okay. Du har styr på det. Ja. Det får I morgen. I morgen har du. Det får jeg. Det får jeg. Hvor hårdt bliver han tasket igennem i træningslokalet nu? Ikke hårdere end den her uge, vil jeg sige. Du har været rigtig god den her uge. Måske en lille smule mere. Ja. Det er jo finale, og, ja. Og du, ja. Altså, du skal give det sidste, man har. Ja. Så vi gør alt, hvad vi overhovedet kan. Du er så sød. Tusind gange tillykke i hvert fald.